Tak skal du have. Og tak fordi jeg måtte komme, og tak til Peter for at sætte scenen. Vi bliver lidt i samme boldgade af psykologi og uddannelse, og vi skal tale lidt om simulation og hvordan vi kan lege os gode. Og at skulle holde det her oplæg i det her publikum, er faktisk noget, jeg havde gjort mig nogle tanker om. Fordi jeg ved, der sidder så mange herinde i det her lokale, som jeg sagde til en kollega forleden dag på arbejdet, er simuleret helt i bund. Og måske faktisk en lille bitte smule mætte på simulation, og måske faktisk lidt trætte af det. Men prøv nu alligevel at følge med mig på den her tur, for jeg tror godt, jeg kan bidrage med noget nyt alligevel. Og til at starte med, så vil jeg faktisk bede jer om lige at dreje hovedet til den nærmeste nabo, I har. Og så prøv lige at fortæl, hvor mange gange om året simulationstræner I nu? Hvor mange timer? Jeg stopper jer bare nu, og jeg er sikker på, at der var mange forskellige svar fra en hel masse, og måske nogen, der tænker overhovedet ikke og vil gerne lidt mere. Hvis nu tager udgangspunkt i mig, som er her på scenen, så er jeg introlæge i anæstesi, og synes jo, jeg er et heldigt sted i mit liv lige nu med rigtig meget simulationstræning. Hvis jeg spoler lidt tilbage til dengang, jeg var medicinstuderende, så er det faktisk ikke så meget, og slet ikke så meget, som jeg ønskede mig. Og da jeg spurgte nogen af eksperterne og de lidt mere ældre, akademisk ældre og klinisk ældre, sagde de slet ikke nok længere. Så der er måske lidt her. Bevæger vi os lidt uden for vores egen lille læge sygeplejerske verden og bare lige kigger til det præhospitale, jamen så er det faktisk lidt anderledes. Der er x antal dage om året, og hvis man er paramediciner, så får man 40 timers vedligehold, hvor er noget af det er simulation. Når man behandler, så er det 60 timer, hvis man er paramediciner, 36, hvis man er behandler, og 16, hvis man er assistent. Og der er det faktisk lidt sjovt, fordi læg lige mærke til, at der er det dem med de højeste kompetencer, der træner mest. Det er bare lige værd at tage med. Bevæger vi så endnu et sted hen, lidt uden for vores egen branche og taler om luftfart, så bliver det igen anderledes. Hvis man skal være pilot, så tager erhvervspilotuddannelsen 2 år, normeret til 800 timer. Der er 40 timers simulationstræning. Derefter er der 200 instruktørtimer, hvor du sidder ved siden af en i flyveren, som giver dig direkte feedback og direkte observation. Og så er du faktisk ikke færdig, for så skal du lære at flyve en bestemt flytype, og det betyder noget med at flytte hjemmefra i en længere periode væk fra familie, hund og børn, og bo et sted, hvor du simulerer på fuld tid. Og skifter du flytype, så er det forfra igen. Og i løbet af din karriere, når du sidder lige så vel tilfreds i cockpit, så er det ikke at slutte endnu. Hver halve år bliver du trukket ud til simulationstræning, inklusiv hjertelungeredning. Det er altså mere end hvad vi gør. Inklusiv hjertelungeredning. Og du har konstant en instruktør, der kommer og flyver med dig nogle dage, som laver direkte observation og feedback. Så sidder der nogle af jer nu og tænker, Sandra, vi er ikke luftfart. Nej, det er vi ikke. Men der er stadigvæk noget, vi kan lære fra dem. Fordi risikoen for at blive involveret i et flystyrt er 1-2,8 millioner. Og sandsynligheden for, at du dør, er endnu mindre. Det svarer faktisk til, at du skal flyve den samme rute i 7.600 år. Og hvis vi skal gøre det endnu mere håndgribeligt, så var det i 2014 12 passagerfly, der døde og 241 dødsfald. Og det var i øvrigt i et år med markant højere mortalitet end normalt. Hvis vi så kigger på healthcare, hvad så? Ja, i USA der siger man, at der er 440.000 dødsfald om året som et resultat af sundhedssystemets fejl eller sundhedspersonalets fejl. 440.000 forebyggelige fejl, vel at mærke. Det er altså ret mange. Det er den tredje hyppigste dødsårsag i USA. Vi ved også med alle de her fejl, at det i virkeligheden ikke er én ting, der går galt.
det er de her huller i osten, som I alle sammen har hørt om fra før. Det er, når fejlene kommer som perler på en snor. Det kender vi også fra vores sundhedsvæsen, hvor vi især ved, at fejlene handler om kommunikation og overgangen. Og vi har lige i dag talt om det her speciale critical care, hvor patienterne bevæger sig fra primær sektor til det præhospitale beredskab, ofte vurderet i en telefonsamtale. Beslutninger om deres outcome og hvor de skal hen, bliver truffet på ganske få informationer. Så går de videre til et, måske flere, hospitaler igennem akutmodtagelser, operationsgange, opvågninger, intensiv, stammeafdelinger. Vi ved alle sammen, at det er mere end patientens briller, der går tabt undervejs. Men vi har nu nok alligevel ikke 440.000 tilfælde her i Danmark, så hvis vi lige prøver at kigge på danske forhold, hvad så? Jamen, kigger man på Styrelsen for Patientsikkerheds hjemmeside eller på Dansk Selskab for Patientsikkerhed, så har vi omkring 100.000 indrapporterede utilsigtede hændelser. De er selvfølgelig heavily biased af, hvad er det, vi indberetter, og vil vi overhovedet indberette længere? Derudover så siger man, måske 2.000-3.000 dødsfald om året i Danmark som et resultat af behandlingsfejl, og vi skønner, det er ikke noget, vi præcist ved, men vi skønner måske, at halvdelen af dem kan forebygges. Og lad os så lige minde hinanden om, at det er altså rigtig mange af de patienter, vi møder, for det er der, hvor der er overgange og risiko for dårlig kommunikation og informationstab. Hvad er løsningen? Mere, mere, mere. Mere træning, mere feedback af de her risikosituationer. Du skal lege dig god. Hvordan skal vi så gøre det? Ja, så kan vi faktisk kigge lidt over til en anden branche også. For lad os kigge på det her orkester og tænke på musikere. Nu kan I lige tænke tilbage på, hvor meget I træner selv. Hvis de skal spille en times koncert, ja, så øver de sig cirka i 20 timer. Hvor meget har du øvet dig i træning, i simulation med dit team på den ene ting, du gerne vil være god til? Nok ikke helt lige så meget. Og hvorfor gør de det? Jamen, vi gider da ikke at købe billetterne til koncerterne. Vi udvandrer da, hvis vores ører tager skade. Vores patienter har ikke noget valg. Du skal behandle dem, du skal løse problemet, hvad enten du er forberedt eller ej. Hvad er det så, de træner, når de øver sig sammen? De træner lederskab. Rigtig meget lederskab. Dirigenten slår takten an, og folk skal følge, og han skal være en tydelig og stærk leder, også selvom han ikke siger et ord. Vi skal træne meget mere lederskab i sundhedsvæsenet. Så træner de fellowship eller følgeskab. Det nytter ikke noget, at man er en del af et hold og ikke kan finde ud af at følge med. Det som lederen, den tak, som lederen slår an. Og det er faktisk ikke så nemt. Det at være en god follower er en skill i sig selv, som skal trænes ret godt. Så træner de kommunikation, og endda siger han ikke en lyd. Han kigger på første violisten, han løfter hånden, han drikker lidt med den anden hånd, og folk ved præcis, hvad de skal gøre. Det kan vi lære noget af. De træner sådan set alle aspekter og teamwork, som er vigtige for deres outcome at få leveret en, måske ikke fejlfri, men i hvert fald tilpas fejlfri koncert. Præcis som vi gør, vi har bare flere liv på spil. Men hvordan skal vi så få tid til alt det her? Fordi jeg kan ikke fikse sundhedsvæsenets organisation, og jeg ved også godt, at vi har ikke tid til alt det træning. Vi kan ikke træne anafylaksi 20 timer og så tænke, hvornår må jeg møde det? Mit lille budskab her på den her konference er, at i critical care, der skal vi måske være særlig opmærksomme på at gøre brug af in situ simulation. Vi har mulighederne, når tiden er der, kan vi slå til at træne, når der lige er et hul. Og faktisk siger forskningen, at det behøver ikke at være den store øresundsbroøvelse hver gang. Træn hyppigt i små ting. Gør det ofte, så alle bliver trænet lavfrekvent hele tiden. Så skal I nok gå i mål. Træn det, som I er rigtig gode til, så I kan lære fra jeres succes. Og husk at træne det, som I har målt, I måske ikke er helt så gode til heller. Det er jo også fuldstændig lige meget, om jeres dukke er ny eller gammel eller lavet af papir eller i tegner, så længe det passer til læringsmålene.
Og så skal I altså også huske at træne jeres kerneskills. De små mikro- og makroskills, I skal kunne, hvad end de er tekniske eller ikke tekniske. Og gøre det, så det bliver rigtig deliberate practice. Gør det ofte. Gør det med feedback. Gør det med det mål at blive bedre hver gang. Og når jeg så har sagt feedback i det her selskab, så får jeg lyst til at sige, der sidder rigtig mange herinde med mange års klinisk erfaring. Hvornår har I sidst fået feedback? Hvornår har I sidst givet feedback? Og mangler I feedback? Så får I lige igen 30 sekunder med jeres nabo til at tale lidt om, hvornår har I egentlig sidst givet og modtaget feedback? Og drømmer I om at få noget mere? Ja, savner I feedback? Savner I feedback? Ja, det plejer at være svaret, ikke? Så kan vi bare lige kigge på mig igen, introlægeren, sige, jeg svømmer i feedback lige nu, og det er vidunderligt. Alle korrigerer mig, alle retter mig, alle udfordrer mine tanker og min beslutningstagning, og selvfølgelig skal de det, for jeg skal jo ikke ende på toppen af Mount Stupid, totalt overvældet af det Dunning-Kruger-effekt, der tror, jeg kan alt og ved alt, uden overhovedet at opdage, at jeg ikke fatter en billede af, hvad der foregår. Så der er jo en pointe med feedback. Det skal sørge for, at det hele går lidt nemmere. Så jeg på et eller andet tidspunkt kan gå den her vej mod at blive eksperter, som mange af jer, der sidder herinde, hvor man over tid og med feedback og med refleksion når til det her kick-ass threshold. Der kan man selvfølgelig heller ikke bruge al sin tid oppe. Der kan man ikke holde til at være hele tiden, så over tid. Så falder man lidt ned igen og er sådan lidt mere mæh, og så er det en god dag igen, og så kigger man lidt ass og så videre. Løsningen til at blive ved med at have kick-ass threshold er selvfølgelig at få peer-to-peer feedback. Skab nu en kultur af det her, hvor I også giver hinanden feedback i senior level. Prøv en gang at øve jer i at spørge jeres novice, om de har noget feedback til jer. Måske mest af alt på, hvordan I giver os feedback, og hvordan I er som underviser. Det er også udviklende. Det er jeres opgave at blive ved med at jagte excellence. At ønske at levere det perfekte og det rigtig, rigtig gode. Stræb efter at blive adaptive eksperter, som kan holde til, når tingene bliver kritiske, når der skal træffes hurtige beslutninger, og ikke kun være rutineeksperter, der gør, som I plejer, og ikke er modtagelige for feedback. Og så er der en anden ting, vi også er nødt til at forholde os til, som Peter lige har talt om i Critical Care. Det er, at du skal se din frygt i øjnene. Vi kan ikke arbejde, når pulsen hamrer dig ud af, vejrtrækningen er helt op at ringe, og vores cognitive overload er maxet helt ud. Så du skal lære at have styr på dig selv. Så derfor skal vi lave en øvelse nu. I skal hyperventilere, og det kommer til at foregå på den måde, at vi rækker hånden op. Alle sammen. Op med den. Fordi jeg skal ikke have en hel selv, der hyperventilerer til de besvimer. Selvom vi er gode hænder. Så går I i gang med at hyperventilere, når I begynder at mærke symptomerne, som at det snorer lidt i læberne, I bliver lidt lette i hovedet og summer lidt i fingrene, så tager I hånden ned, sådan så vi kan se, hvornår vi alle sammen ligesom er der. Og hvis der er nogen, der besvimer, så er der også nogen, der kan hjælpe her i rummet. Og I kan selvfølgelig starte med at tænke på noget ubehageligt, og det tager sikkert sådan en 20-30 sekunders tid, før der begynder at ske lidt. Og jeg har taget lidt billeder med, der kan stimulere. I begynder bare at hyperventilere. Så hvis I er bange for edderkopper, klovne eller andet ubehageligt, så kan det være, at det kan trække lidt. Jeg kan ikke lide edderkopper. Tag nogle dybere vejrtrækninger, jer der stadigvæk har hænderne op. Ja, tak. Så laver vi en øvelse, hvor I sammen med mig trækker vejret ind. 1, 2, 3, 4, hold. 2, 3, 4, ud. 2, 3, 4, hold. 2, 3, 4. 2, 3, 4, hold. 2, 3, 4, ud. 2, 3, 4. Ind. 2, 3, 4, hold. 2, 3, 4, ud, 2, 3, 4. Har I fået det lidt bedre? Okay. Husk det nu, man kan ikke træffe beslutninger, når man er helt oppe i det røde felt. Vejrtrækningen er jeres ven. Træd et skridt tilbage.
lav jeres yoga breathing, tactical breathing eller square breathing, eller hvad I kender det som. Revurder, opsummer, læg en plan, træd ind på banen igen og gør, hvad der faktisk er evidens for. Hvis man laver det her mindfulness, inden man debriefer, så bliver man bedre til at træffe beslutninger i fremtiden og kan huske mere af det. Namaste. Tak skal I have.